Velkommen til Helt Ærligt. Lena og jeg vil diskutere den rejse, som vi er på sammen med Gud. Hvordan det er at vandre med Gud fuldstændigt og 100%. Vi ønsker, at I skal få en oplevelse af noget af det, vi oplever, så I også selv kan tage stilling til, okay, hvordan skal jeg forholde mig i min situation? Og i dag, der skal vi tale om et af de kontroversielle emner, der er kommet op på vores rejse, og det er, at folk ikke kan forstå, hvorfor i alverden tager vi ikke hjem og arbejder? Hvorfor sørger vi ikke for vores eget brød? Hvorfor i alverden skal nogen overhovedet sende støtte til os? Ja, altså det er også et godt spørgsmål. Men ved hvad, der er faktisk også et ret godt svar på det her. Vi har faktisk valgt og oplever, at vi er kaldet af Gud til at sætte mennesker i frihed, og at mennesker skal opleve Guds kærlighed igennem os. Det oplever vi faktisk. Og når man oplever at blive kaldet, så er der en tid, hvor man ligesom træder væk fra det almindelige liv, væk fra hverdagen, og dedikerer sin tid til Gud. En af de ting, som vi oplever, at folk altid kommer op med, det er, jamen Paulus, han lavede jo også telte. Ja, det gjorde han, og ved du hvad, det står der i nogle få vers, at han lavede telte. Ja. Og så bygger man en hel teologi rundt omkring det her. Men faktisk, hvis vi ser i Bibelen, så finder vi snart, at Bibelen igen og igen viser os, at det er Gud, som sørger for os, og vi kan stole på ham. Ja. Og det er den vandring, som vi er på. Og en af vores forbilleder, en af dem, som vi har taget som vores, en form for mentor, er en troshelt, som har valgt at gå den her vej, det var George Müller. Jeg ved ikke, om du kender George Müller, men George Müller, han var jo en mand, der ligesom oplevede, at Gud han ledte ham til at starte børnehjem. Ja, altså han levede jo det vildeste liv. Så hvis du ikke kender George Müller, så gå ind og lyt til en af hans bøger på YouTube. Det kan vi kun anbefale. Altså det var nok det, der ligesom gav os blod på tanden, hvis man kan sige det, til at ture og komme ud på vandet med Jesus. Og det gjorde faktisk også, at vi turde og træde væk fra vores jobs, vores faste, dejlige jobs, vi havde i Danmark, og sige, Gud, vi træder ud af hamsterhjulet, så må du tage dig af os. Og det beviser George Müller faktisk hele vejen igennem sin kaldelse, hvor han byggede de her børnehjem, og han manglede aldrig noget, men han var faktisk ikke ude at arbejde det almindelige job, og så når han kom hjem, så ordnede han børnehjemmene. Altså, han havde så mange børn på de her børnehjem, var det 10.000 børn, han sørgede for i løbet af de år, han drev. Kun på børnehjemmene. Det var kun på børnehjemmene. Udover det, så havde han 120 skoler. 120 skoler, hvor der kom 120.000 børn igennem. Ja. Så han nåede rigtig langt. Han nåede at printe bibler, han gjorde så alt muligt. Men han havde et princip, og det var, at han ville aldrig nogensinde spørge mennesker om hjælp. Nej. Han ville kun henvende sig til Gud. Og når Gud så talte til andre mennesker om at give til ham, så var han i stand til at gøre det, som Gud har kaldet ham til at gøre. Og den måde at leve på, er faktisk noget, vi har valgt at træde ind i. Og vi har nok fortalt det en gang før, eller 2 gange før, men det der med vidnesbyrd, det er altid godt, ikke? At vi skulle betale vores forsikring på bilen for noget tid siden. Og vi bad, og der var simpelthen ikke penge på det tidspunkt til at betale for bilforsikring. Så sagde vi til Gud, at vi er bare absolut afhængige af dig. Vi kommer ikke til at køre den her bil i forbindelse med noget, heller ikke i forbindelse med tjeneste, uden at vi har forsikring. Og den dag, hvor forsikringen skulle betales, en time før forsikringen udløb, der gik der penge ind på vores konto, så vi kunne betale vores forsikring til tiden. Yeah. Altså den måde levede George Müller hele sit liv på. Og faktisk så, hvis du studerer George Müller en lille smule, så finder du ud af, at i løbet af den tid, George Müller han var i sin tjeneste, og indtil han gik bort, så var han simpelthen i stand til at opleve, at der kom ikke mindre end 1,25 milliarder kroner, hvis det var i dag, hvis det skulle svare til i dag, gennem alle mulige mennesker,
velsignede hans tjeneste, der stod bag ham, der støttede ham, og der rakte ud til ham. Og der er nogle mennesker, der siger til os, jamen skal mennesker give jer noget, I kan da bare gå ud og arbejde. I vores situation, der har Gud sagt til os, jeg vil gerne, at I træder ud og stoler på mig. Så lægger jeg det på menneskers hjerte, at stå med jer i den tjeneste. Ja. Og vi har bare set det igen og igen og igen, allerede indtil i dag, så mange gange, hvor mennesker, som vi ikke har snakket med, de giver os lige præcis det, der er behov for. Ja, og mennesker, vi slet ikke kender. Mennesker, der måske bare har hørt om os, eller hører om vores tjeneste, eller ser noget på enten Facebook eller YouTube, eller på Spotify om os, og ser nogle af vores videoer måske, og de tænker i deres hjerte, fordi Gud giver dem den her tanke om, ej, det vil jeg også være med til. Det vil jeg støtte. Tænk, at der er nogen, der vil gøre det her. Der er altså mennesker, der er kaldet til at være givere. Det er der bare. Der er en ånd af giver, som ligger over mennesker. Og vi har valgt at tage nogle skriftsteder fra, som George Müller, han byggede hele sin tjeneste på, bare for at vise, at Guds ord støttede George Müller, og vi har valgt vi har oplevet, at vi skal gå i samme fodspor, og vi kan også bygge vores liv på Guds ord. Ja, og vi kender de her skriftsteder, men han mindede Gud om de her skriftsteder, og Gud kom igennem hver eneste gang, der var behov. Hver eneste behov, der var i forhold til hans egne behov, børnehjemmenes behov, og i forhold til de skoler, han oprettede. Alt, hvad han bad om, kom han frem til Gud med. Det var i bøn, at alle de her ting kunne lade sig gøre. Og han havde blandt andet han læste blandt andet Matthæus 6:33, hvor der står: men søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Så skal alt det andet gives jer i tilgift. Og når man af hele sit hjerte søger Gud og søger Guds rige, så kommer Gud igennem. Det gør han bare. Det er en naturlov. Det er en Guds lov. Når han siger det, så mener han det faktisk. Det er ikke for sjovt, at vi læser det her skriftsted. Når Gud siger, søg først Guds rige, så skal det være på førstepladsen i vores tanker. Fra det øjeblik, vi står op, det skal endda være i vores tanker, mens vi sover. Det skal være i os, fuldstændig inkarneret i os, at det er Gud, vi søger først. Ja, og det bør jo gælde for alle mennesker. Alle, om du går på arbejde eller ikke går på arbejde, så bør det være Gud, som styrer dit liv. Ja. Vi har bare valgt at gå 100%, fordi det er det, vi har oplevet, vi var kaldet til. Og der står her, det er løftet fra Gud, at hvis vi søger først hans rige, så skal, der står ikke så måske, der står ikke, hvis der er nogen, der har det godt eller dårligt eller indimellem, der står så skal alt det andet gives jer i tilgift. Ja. Så det vil sige, at Gud han siger, I skal få givet i tilgift alle de ting, I har brug for, hvis I søger mit rige først. Ja. Så hvis der er nogen, der sidder og tænker, og det er der nogen, der sidder og tænker, hvorfor i alverden tager I ikke bare hjem og arbejder, så er det fordi Gud han har givet os et kald, en retning at gå, og han siger, jeg vil være med jer hele vejen. Og det har han jo også været i lidt over et år, hvor vi har været her. Og der, hvor Gud leder os, der er han også vores forsørger. Det gælder også i arbejdet. Der, hvor Gud leder ind i noget bestemt i arbejdet, der forsørger han også. Der sørger han også for, at tingene falder på plads. Så man skal også turde spørge Gud, er det det rette job, jeg er i? Er det den kaldelse, du har for mig? Et andet skriftsted, som George Müller også bad, det var i salme 37, vers 4-5, hvor der står: find din glæde i Herren. Så giver han dig, hvad dit hjerte ønsker. Overgiv din vej til Herren. Stol på ham, så griber han ind. Altså både, er det ikke vildt? Stol på Gud. Stol på Gud. Han griber ind. Men du skal finde din glæde i Herren. Ikke ude i verden. Ikke på din cykel, eller på din hest, eller hvor du nu befinder dig. Din glæde, din Gud skal være din Gud. Ikke også? Gud i himlen, som er din far. Ham skal du finde din glæde i. Og det der, jeg synes, vi skal nævne her, det er, at Gud griber ind, men han griber ind med at sende andre mennesker. Et andet sted står der, at
at giv, så skal der give til at presset, rystet, topfyldt mål, skal hvem? Mennesker give jeres skød. Så Gud han taler til mennesker. Ja, så de mennesker, som var villige til at give til George Møller, havde en aktie i de 120.000 børn, der gik i skole, og en aktie i de 10.000 børn, der blev reddet på børnehjem. Ja. De havde en aktie i det, fordi det var en del af det. Så hvorfor skal man give til dem, som har valgt eller har oplevet, at de skal gå den vej? Fordi så får du en aktie i det, der sker. Ja. Så det er ikke sådan, at vi oplever, at guldet falder ned fra himlen. Det er ikke sådan, at vi oplever, at Gud han gør ikke sådan, han skaber ikke penge på træerne. Nej, han taler til nogen, der er villige til at blive brugt. Og så taler han til dem i deres hjerte, jeg vil gerne, at du står sammen med dem der, for de har oplevet, at de skal gå hele vejen. Og jeg vil gerne, at du skal stå sammen med dem, fordi så når de mennesker de bliver helbredt, når de mennesker bliver sat fri, så har du en aktie i det, og så er du også en del af den mission og stadfæstelsen af Guds rige. Ja, så det med, at man faktisk tør give til dem, som er i fuldtidstjeneste, det er der velsignelse i. Ja. Der er også velsignelse for den, der giver ind i det. Det er jo ikke kun for den, der nu viderebringer helbredelse, eller når vi nu beder for mennesker, at når vi ser helbredelse, så dem, der har sået ind i vores tjeneste, de høster også noget af den fortjeneste i Guds rige. Det fungerer anderledes end i verden, altså. Det gør det. Og vi skal ture og bevæge os ind på det her område, fordi tiden er knap, venner. Tiden er knap. Vi skal have alle med. Ja, og en ting, som er interessant at tænke på, når vi taler ind i George Müllers situation, det var, at han fik de her 1,2 milliarder kroner givet. Men han giver vidnesbyrd om, hvordan nogle gange var det mælk, han fik. Og folk de tænker, jamen han fik jo bare lidt mælk, han fik bare lidt brød. Nej, han fik store summer. Så store summer nogle gange, så han var i stand til at bygge kæmpe bygninger. Ja. Der er nogen, der har været vrede over og været irriteret over, jamen hvorfor i verden skal I bo i det her hus? Gud han selv lagde det på nogens hjerte. Ikke for at vi skal bo i store huse og fine bygninger, men for at vi kan gøre det, som Gud han har kaldet os til at gøre. Ja. Og lige så, på samme måde så havde George Müller en oplevelse af, at jeg skal bygge en bygning, så jeg kan række ud til nogle mennesker. Og Gud han talte til mennesker og lagde det på nogens hjerte. Jeg vil gerne stå med, så de her børn de kan blive nået, som han skulle opleve. Ja. Og han oplevede at kunne bygge den ene bygning efter den anden. Ja. Og hvis man går ind og ser nogle af de videoer om George Müller, så tænker man bare, wow, hvor var det prangende. Altså hvor var det bare store bygninger med plads til rigtig mange børn. Og det var under en tid i England, hvor det var svære kår, og derfor var der mange børn, der blev fjernet fra hjemmene, fordi der var simpelthen ikke mad til dem i hjemmene. Og på den her måde, fordi George Müller han var lydig og villig til at gøre det, som Gud bad ham om at gøre på det tidspunkt, lige præcis på det tidspunkt, så blev alle 10.000 af de her børn, de blev simpelthen reddet fra døden måske endda. Ja. Og de fik en uddannelse, og de fik en kristen oplæring, og de havde mulighed for at få et helt nyt liv, som deres forældre ikke havde mulighed for at give dem. Og alle de muligheder, som George Müller havde for at nå alle de her mennesker, kom ved, at han udelukkende søgte Gud. Ja. Og så lagde Gud det på nogens hjerte. Ja. Han havde endda 120 mennesker, der arbejdede for ham. Ja, samtidig med, at han nåede ud og gav alle de her mennesker mad, uden at spørge en eneste person om penge. Det var bare Gud, der lagde det på nogle menneskers hjerte. Ja. Så var han også i stand til at betale 120 mennesker for at arbejde for sig. Ja, der var mange ansatte der, som skulle sørge for, at det kunne hænge sammen. Ja. Så det er alt sammen Guds værk. Og Gud gør det her også i dag. Det var ikke kun på George Müllers tid, eller på Paulus' tid, at der blev sørget for dem, eller på Jesu tid. Der er faktisk også i dag mennesker, der har den her giverånd, og den her givergave, at man faktisk har lyst til at så ind i Guds rige og gøre den forskel, der skal til. Ikke kun i forhold til, at mennesker bliver frelst, men også i forhold til, at mennesker får et møde med Gud og får den helbredelse, som Gud har til mennesker. Kunne det være, at der er nogle børnehjem, der ikke er blevet bygget, fordi at Gud han ønsker at bruge dig? Yeah. Kunne det være, at der er nogle kirker, der ikke er blevet færdige med bygningen, fordi at Gud han ønskede at bruge dig? Yeah.
Kunne det være, at du skulle have en aktie ind i at nå alle de mennesker, der kunne komme igennem en kirke? Kunne det være, at Gud han ønskede at nå rigtig mange mennesker igennem en bestemt person, som man føler sig kaldet, men han har ingenting? For den person, som Gud har kaldet til at velsigne ham rent finansielt, han holder det tilbage til sig selv. Ja, gemmer det, ikke også? Gemmer det til sine børn eller børnebørn, eller hvad man nu gemmer Man det kan til. En regnværsdag. Man kan i hvert fald ikke tage det med til himlen, så det er jo Nej, ikke der, det tæller ikke i himlen desværre, når de bliver brugt til sig selv. Vel? Men hvis du vælger at lytte til Gud, er der noget, jeg skal så ind i? Er det min egen kirke? Er det mennesker, der er blevet sendt ud, som jeg skal støtte? Er der projekter rundt omkring, som er baseret på kristne værdier, som du skal gøre noget for? Så vær følsom over for Guds stemme. Der står her i Johannes evangeliet, kapitel 14, vers 13 og 14. Og hvad I end beder om i mit navn, det vil jeg gøre, for at faderen må blive herliggjort i sønnen. Beder I mig om noget i mit navn, vil jeg gøre det. Og jeg ser bare, at George Müller sidder der en mørk eftermiddag i England. Det regner, og han sidder og beder det her vers. Og det er faktisk fordi, at der er brug for, at der skal noget brød på bordet til de her børn på børnehjemmet. Og så pludselig så banker det på døren, og der er nogen, der kommer med brød. Vi oplevede ligesom, at der blev bedt om, at der var brug for brød. Yeah. Der er mennesker. Det er den måde, vi burde leve vores kristne liv, venner. Det der med, at vi er følsomme over for Helligånden. Når Helligånden kalder os til at gøre noget bestemt, så skal vi være lydige. Vi skal gøre det. Ja, altså for eksempel så skulle vi jo flytte ud af det hus, hvor vi tidligere boede den 1. april. Og 2 dage før havde vi stadigvæk ingenting. Og vi bad. Ja. Vi sagde, Gud, det er dig, som skal sørge for, at det her hus det kommer på plads. Vi kommer ikke til at tigge og bede. Vi kommer heller ikke til at henvende os til banken. Vi kommer ikke til at låne eller et eller andet. Vi kommer til at henvende os til dig. Og pludselig så var der en, der bankede på døren. Ja. Præcis som hos George Müller, så oplevede vi den samme ting, at der var en, der bankede på døren og havde fået det fra Gud. Gud siger til mig, at jeg skal leje et hus til jer. Ja. Er det fordi, vi så skal ud og vi skal leve prangende og alt muligt? Nej. Det handler om, at der var et behov, og Gud mødte behovet. Og nu sidder vi her og kan nyde at invitere mennesker kontinuerligt dag efter dag efter dag. Ja. Fordi at der var nogen, der var lydige og sagde, jeg vil gerne have en aktie i Guds rige. Mine penge er ikke bare til mig. Mine penge er til Guds rige. Ja. Og endnu en detalje der, som også er meget speciel, det er, at den her kvinde, der ønskede, eller som har hørt Guds stemme om at forsørge os i de 2 måneder her, hun oplevede et bestemt beløb. Du skal bruge det her beløb. Det drejede sig ikke om at finde det billigste hus overhovedet. Find det, som du kan få den største rabat på, eller et sted, hvor de kan bo gratis. Nej, det var et bestemt beløb. Det er $4,000, du skal betale per måned i deres husleje. Det skal du give. Og det gør ondt. Det kræver faktisk noget. Det skal gøre ondt, siger Gud. Yeah. Vi skal give afkald på noget, før vi virkelig oplever Guds rige her på jorden. Og vi skal være villige til at så ind i Guds rige, for det er der, hvor vi høster noget i himlen. Yeah. Og vi høster noget også her på jorden, fordi Gud han vil velsigne os med mere, hvis han kan betro os. Yeah. Hvis vi er gode forvalter af det, som Gud han betror os. Yeah. Gud han har betroet Lena og jeg nogle ting. Og han har sagt, ved I hvad, jeg vil gerne, at I træder ud og begynder at bruge det, jeg har betroet jer. Og vi ser Guds nåde og velsignelse, men også i vores situation, så har vi brug for, at Gud så også taler til nogle mennesker, som er villige til at sige, ved I hvad, jeg oplever faktisk, at jeg kan godt så ind i den tjeneste også. Jeg kan godt velsigne dem, fordi så er de i stand til at nå endnu længere, når de nu er gået den vej. Ja. Og det var det, som George Müller han oplevede, og var i stand til at nå et kæmpe, utrolig mange mennesker. Ja, altså man bliver også hele tiden mindet om, bærer jeg frugt fra Gud? Altså, hvor meget frugt bærer jeg i virkeligheden? Ser jeg mennesker blive frelst? Ser jeg mennesker, der kommer til tro? Ser jeg mennesker blive helbredt? Oplever jeg Guds gaver i mig i funktion? Ja. Oplever jeg det, eller gør jeg ikke det? Fordi der er noget foruroligende ved ikke at bære frugt. Ja. Som kristen ikke at bære frugt, det er farligt. Ja. Fordi så er du ikke i det, som Gud ønsker, du skal være i.
Nej. Det er farligt, venner. For Jesus han siger, hvis I er i mig, og jeg er jer, så bærer I mig en frugt, men det kan godt være, at du ikke lige skal rejse til Amerika, eller til Afrika, eller til Asien, men du har fået nogle finansielle midler, og du kan bære frugt via dine finansielle midler, hvis det er det, du skal gøre. Spørg Gud, hvordan er det, jeg kan være med til at bære frugt i Guds rige? Ja, og noget af det, som man i hvert fald er nødt til at minde sig selv om, før man begynder at bare give alle sine penge væk, det er ikke det, Gud siger. Han minder om præcis, hvad det er, man skal give, når man giver, og hvornår man skal gøre det. Husk det. Noget, som George Müller også mindede Gud om, det var i Filipperbrevet i kapitel 4, vers 4, eller vers 6, vers 6 er det, hvor der står, vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Vi skal komme frem for Gud med alt hvad vi har på hjertet, alt hvad vi har brug for. Vi skal ikke bekymre os om noget som helst, siger han. Så der skal ikke være angst eller ængstelse i vores hjerter omkring, hvad skal vi spise i morgen, hvad skal vi have på søndag, hvad gør vi lige med den her situation. I alle situationer skal vi bringe det frem for Gud. Alle forhold. Og så skal vi prise Gud. Vi skal sige tak, for vi har så meget at være taknemmelige for. Ja, så det er en opfordring til dig. Det skal være en opmuntring til dig til at turde træde ind i det, som Gud han har for dig. Vi oplever kontinuerligt, at Gud han er med os. Gud han har allerede lagt det på vores hjerte, at vi skal have en bestemt bygning, en ny bygning, som er vores egen bygning, hvorfra vi kan række ud til mennesker rundt omkring. Hvorfra vi kan gøre vores tjeneste endnu mere effektiv. Vi har fået det så meget bekræftet, at en mand, han havde en drøm om netop os. For 2 år siden. Det er snart 3 år siden. Snart 3 år siden nu. Han kom op til os og sagde, at Gud han gav os en drøm om os. Og vi vil komme til at have den her bygning, The Rasmussen House. Det var det Gud sagde til ham, at vi ville have. Og Lene, hun har fået drømme om præcis, hvordan det skulle se ud. Og Gud han har lagt det, bekræftet det. Sådan der kommer det til at være. Og det er det, vi tror ind i. Jamen, hvor skulle pengene komme fra? Gud skal nok sørge for, at vi er i stand til at vandre i alt det, han har kaldet os til at vandre i. Ja. Det handler faktisk rigtig meget om, at man overgiver ting til Gud. Fordi Gud baner vejen, ikke også? Vi træder i de fodtrin, som Gud tilrettelægger for os. Og det er det drejer sig om i vores liv, at vi faktisk følger ham. Vi skal ikke gå foran ham, og vi skal ikke falde bagud. Vi skal faktisk bære i trit med det, som Gud vil, vi skal gøre. Det gælder for os, det gælder for vores ægteskab, det gælder vores familie, det gælder for dig på samme måde. Det gælder også for dig, at du skal være i trit med det, Gud ønsker. Så har du spurgt ham, Gud, hvad er den kaldelse, du har? Du har allerede skrevet om min kaldelse i dine bøger. Åbenbar det for mig. Altså, det skal man turde bede om, at Gud åbenbarer det for os. Vi har turde træde ud og opgive arbejde for det i snart et år, over et år. Ja, 15 måneder snart. 15 måneder har vi været uden en løn, og vi er her stadigvæk. I kan se, vi er stadigvæk ved godt mål. Vi har stadigvæk med på bordet. Vi sidder et dejligt sted, som Gud han har betroet os, hvor vi rækker ud til mennesker. Og vi er ligefrem tro for, at Gud han nok skal sørge for, at vi får vores første bygning inden for kort tid. Hvad er du tro for? Har du tro for, at Gud han også vil bruge dig i din finansielle situation til at så ind i noget og sige, okay Gud, det her, det er det, som jeg oplever, jeg skal. Eller har du mod til at sige, jeg oplever faktisk, Gud han siger, at jeg skal skifte branche. Jeg skal træde ind i noget nyt, noget helt andet. Være. Gud han har faktisk lagt det på mit hjerte i lang tid, at jeg skulle starte et børnearbejde eller noget andet. Hvad er det, Gud har lagt dig på hjerte? Ja, og så turde følge det til dørs. Fordi Gud vil også, at vi skal tage det første skridt i tro. Det er jo derfor, vi har troen, ikke? Troen er det, der bærer os, når vi ikke lige kan se vejen. Når vi ikke lige kan se fodtrinene, vi skal gå, så siger vi, Gud, du er med mig. Jeg træder ud i tro, og jeg beder dig om at være med mig. Ja. Og Gud skal nok være der. Han slipper dig ikke af syne. Han slipper ikke din hånd. Han har dig i hånden, og han vandrer med dig hele vejen.
men han vil, at du skal træde ud i tro og gøre noget. Ja, Du skal gøre noget, ellers så troen er død uden gerninger, siger Paulus, ikke? Jo. Så vi er nødt til at turde gøre det, som vi oplever er det rigtige at gøre. Så hvis Gud han taler til dig, så tør træde ud. Og hvis du oplever, at Finn og Lene derovre i Amerika, de har fuldstændig tabt et eller andet på hovedet, eller hvad de har tabt, så vil vi bare sige til dig, at Gud han har kaldet os på den her vej. Og han har givet os rollemodeller. Og han har givet os sit ord, som vi står på. Ja. Og det skal være en opmuntring til dig til, at du kan gøre det samme. Stå på Guds ord. Find nogle rollemodeller i dit liv. Og begynd at gå i den retning, som Gud kalder dig. Ja, fordi Gud vil, at vi skal være i det kald, som han har tiltænkt, før du overhovedet blev til. Så det vil vi velsigne dig med i dag. Jeg tænker, det var det. Tænker du ikke, det er fedt? Jo, det var rigtig godt. Vi vil velsigne dig med Guds rige velsignelse. Og henvend dig til Gud. Spørg Gud. Altså, du skal se Gud som Jesus siddende lige ved siden af dig. Som din allerbedste ven, som du kan have samtale med. Så bare spørg ham. Gud siger, at jeg vil svare dig. Jeg vil besvare dig. Jeg vil tale med dig. Jeg vil have fællesskab med dig. Fordi du er også hans allerbedste ven. Han vil også, at du oplever, at han er dig nær. Så må Gud så rigt velsigne dig. Hvis du har brug for, hvis du er sammen med dig, kan du skrive til os på rasmussenministries@outlook.com, og vi besvarer dine spørgsmål hurtigst muligt. Yes, så vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig. Ja, og tak fordi du så med, og kan du have det rigtig godt. Ja, ha' en rigtig god dag. Hej hej.